and dump with the champions. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting. I gang med træning her, så han ikke laver samme fejl som sidste år, hvor han løb ned den forkerte. Skal vi se? Går det hurtigt den her gang? Ja, det var meget bedre. Meget bedre. Ja, du skal stå på håndklædet, Patrick. Nå, Patrick. 2019. Børnetri i Karlsund. Jeg har fået nogle tænder. Ja, det er mindre vindmodstand og mindre vægt. Så der er virkelig optimeret på alle plan i år. Det er sidste år i børnekategorien, 0-8 år. Patrick, hvordan tror du, det kommer til at gå i dag? Hvad tror du selv? Synes du har trænet nok? Jeg tror, jeg er i top 10. I top 10? Ja. Nå, ja, det gjorde du allerede for 3 år siden jo. Ja. Så det er ikke så ambitiøst, men det var fair nok. Jeg har trænet nok til at komme i top 10. Ja. Okay. Vi klipper her. Så ser vi, hvad der sker senere. Vi er i gang med briefing. Jeg ser meget spændt og tændt ud. Gode tegn. Jeg håber altså ikke, at jeg falder på snotten ud over trappen der. Velkommen til. Jeg glæder mig til at se jer svømme. I skal jo i dag svømme 25 meter. Patrick, vent op og lave raketten. 5, 4, 3, 2, 1, go! Så er starten gået. Ah, det er flot. Meget bedre teknik. Han er godt, du er hurtig, skat. Du har virkelig forbedret det. Hold da op. Og nu bliver der trængt til ved stigen. 3, 2, ej, det er synd. Patrick, kom op, kom op af kanten. Ja, der. Ja. Ja, flot. Og ud. Kommer han derovre. Vi ser, man er hurtigere end sidst. I skiftezonen. Og han rammer det rigtige sted. Åh, det er godt. Ui, ser godt ud, skat. Husk at tage farten af nu. Ser godt ud, skat. Jeg tager din cykel bare. Ja. Emil. Går det godt? Ja, det er sikkert. Ups. Ja. Godt. Pas så, afsted. Du er sej, Patrick.
Sådan. Kom så, skat. Kom så, Patrick! Kom så, det sidste, du er der næsten. Du er så sej. Kom så. Kom så, Kalle. Vi står det nu.